Dette materiale består af en lærervejledning til arbejdet med det moderne gennembrud med fokus på litteraturen og malerkunsten. Arbejdet med perioden kan danne afsæt for analysen af det videre arbejde med novellen Et grundskud af Henrik Pontoppidan. For at få størst udbytte af materialet skal følgende ting være på plads. Novellen Et grundskud skal eleverne helst have læst forinden. Der skal bruges smartboard og computer. Notebook-præsentationen tager udgangspunkt i, at eleverne har en computer til rådighed, men hvis dette ikke er tilfældet, vil præsentationen godt kunne bruges alligevel. Som det allerførste er der et program, som skal skabe et overblik både for læreren og eleverne i forhold til, hvad der skal foregå. På tavle 3 ses 2 billeder, der skal hjælpe med at illustrere det moderne gennembrud. Tavlen kan bruges af læreren som udgangspunkt for en snak om perioden, hvilket kan hjælpe eleverne med at skabe forforståelse for det moderne gennembrud. Denne forforståelse skulle meget gerne kunne hjælpe eleverne i det senere arbejde med Et grundskud af Henrik Pontoppidan. Ved at trykke på maleriet I høst af Laurits Andersen Ring i venstre side linkes der til en portrætfilm af kunstneren. L.A. Ring blev som ung kaldt en apostel for det hæslige af en kritiker på grund. Vi går tilbage til præsentationen igen og hopper videre til næste tavle. På tavle 4 tydeliggøres det, at fokuset videre hen er på litteraturen og malerkunsten, og vi har yderligere et billede af forgangsmanden for det moderne gennembrud, Georg Brandes. Hvis man trykker på billedet af Georg Brandes, linkes man til Den Store Danske, hvor man kan læse mere om, hvem Georg Brandes var. Manden i højre hjørne er sat ind som en teaser til den næste tavle, som handler om romantikkens malerkunst. Her ser vi maleriet Hankehøj af Johan Thomas Lundby fra 1847. Grunden til, at vi har taget udgangspunkt i et romantisk maleri fra en romantisk litteratur, er for at inddrage et visuelt element, som kan tydeliggøre romantikkens idyl for eleverne. I højre hjørne af tavlen står dette spørgsmål. Dette spørgsmål kan eleverne besvare ved at klikke på billedet, hvilket vil linke til padlet.com, hvor følgende tavle er klar. Her kan eleverne skrive, hvad de tænker om billedet, samtidig med, at de kan se, hvad de andre skriver. Elevernes noter kan bruges til en videre dialog omkring maleriet og kan tages frem senere til f.eks. tilføjelser. Dialogen kan lægge op til næste tavle, som mere specifikt omhandler romantikken som periode. For introduktion til Padlet trykkes på linket helt nede i højre hjørne. Du vil nu blive videreført til skolemidler, som har en introduktion til, hvordan du bruger Padlet. Her ser vi et maleri ved navn Hankehøj af Johan Thomas Lundby fra 1847. Grunden til, at vi har taget udgangspunkt i et romantisk maleri frem for romantisk litteratur, er for at inddrage et visuelt element, som kan tydeliggøre romantikkens idyl for eleverne. I højre hjørne står dette spørgsmål, som eleverne kan besvare ved at klikke på billedet. Linket vil føre dig over til padlet.com, hvor følgende tavle er klar. Her kan eleverne skrive, hvad de tænker om billedet, samtidig med, at de kan se, hvad de andre skriver. Elevernes noter kan bruges til en videre dialog omkring maleriet og kan tages frem senere til f.eks. tilføjelser. Dialogen kan lægge op til næste tavle, som mere specifikt omhandler romantikken som periode. For en introduktion til Padlet trykkes på linket her i højre side. Det vil føre dig over på skolemidler.com,
hvor det bliver vist, hvordan man laver en Padlet. Tavle 6 består af 4 forskellige informationsbobler, som læreren og klassen kan tale ud fra. Meningen med introduktionen til romantikken er, at eleverne skal få et billede af, hvad det moderne gennembrud bryder ud af. Ved at introducere eleverne for romantikken og efterfølgende det moderne gennembrud, bliver der opsat modsætninger, idyl versus realisme, hvilket kan hjælpe eleverne til en større forståelse af det moderne gennembrud som periode. Tavle 7 kan bruges til at præcisere, hvad Georg Brandes ville med sin forelæsning. Taleboblerne kan bruges som stikord til læreren, og billedet med et kryds over symboliserer, at romantikken som periode er udskiftet med en ny periode. Symbolet på det moderne gennembrud kommer til udtryk i det socialrealistiske maleri Udslidt af Hans Andersen Brannkilde. Hvis du trykker på linket, bliver du ført over til Den Store Danske, hvor du kan få flere informationer omkring billedet. Tavle 8 består af en introduktion af Henrik Pontoppidan, som har skrevet novellen Et grundskud. Og det er denne novelle, som præsentationen bygger videre på. Ved at trykke på billedet af Henrik Pontoppidan, føres man videre til Den Store Danske, hvor der kan hentes informationer om forfatteren. Tavle 9 består af en masse socialrealistiske malerier for det moderne gennembrud. Tanken bag denne tavle er, at eleverne kan diskutere og reflektere over malerierne fra det moderne gennembrud, og man kan bruge tavlen med det idylliske maleri fra romantikken for at skabe sammenligningsgrundlag, og derved skabe bredere forståelse for det moderne gennembruds virkelighedsskildring. Tavle 10 er det meningen, at eleverne skal arbejde med novellens ord. Eleverne skal enkeltvis komme op til den interaktive tavle og trække et ord ind i cirklen og efterfølgende beskrive det med egne ord. Formålet med øvelsen er at udvide elevernes ordforråd ved at forbinde ukendte ord til deres egne ord. Til nogle elever kan man, hvis det hjælper, udlevere en ordliste, som de kan læne sig op af. Et eksempel er, at jeg vælger ordet, trækker det ind i midten. Når jeg har forklaret det med egne ord, trækker man det ud igen. Så det er klar til den næste. Denne tavle er igen en interaktiv tavle for eleverne. Eleverne kan komme enkeltvis op til tavlen og trække billedet hen til det ord, der beskriver det. Ordene er igen taget fra novellen Et grundskud. Formålet med denne opgave er at få sat illustrationer på ordene, hvilket kan hjælpe eleverne med forståelse af ordet. Tavle 12 er en opgave, der lægger sig centralt op af novellen Et grundskud, og opgaven lægger sig op af elevernes forståelse af karaktererne i novellen. De skal med denne øvelse illustrere, at de har fået et indblik i, hvilket liv familien i novellen havde. Tavle 13 er en Jeopardy, som bruges til en evaluering og opsamling på præsentationen. Jeopardy findes på jeopardylabs.com, og man kan enten bruge det eksisterende spil, eller kreere sit eget, eller sætte eleverne til selv at udfylde en quiz, som de kan lave med hinanden. Ved at trykke på billedet, bliver du automatisk linket over på jeopardylabs.com, hvor du nu kan vælge, hvor mange hold I skal være, og så siger du start og fullscreen. Og så kan du gå i gang med enten at spille det her spil, eller du kan gå ind og sige edit og kreere dit eget.